Hello. Hej, hej og velkommen til. Det er dejligt at se alle mennesker står her meget nysgerrige, undrende og spørger ind til, hvad det er for en fest. Nu skal I se, jeg har skrevet noget, men inden jeg starter, så vil jeg gerne takke Martin og det team, der har stået bag det her arrangement, Allans fødselsdag. Det er en kæmpe stor indsats, det har gjort. Og det er altså stort arbejde, så dem skal vi lige... Ja. Højere. Det er godt. Det kræver rigtig, rigtig meget at få sådan en fest op at stå. Og i dag er I altså inviteret til Danmarks største fødselsdagsfest. Fordi nemlig det, den her fest er. Og til alle andre, der står længere hen. Jeg kan se, nogen står helt deroppe og spiser. Andre går forbi. På vegne af Allan, så vil jeg gerne invitere jer med til vores fest her. Svar på nogle af jeres spørgsmål. Og så vil jeg byde jer velkommen til at smage på min kones mad. Hun står lige der og serverer asyrisk mad. I får lov til at spise dolma og biryani. Jeg vil, som det sidste, inden jeg starter, gøre alle opmærksom på, at jeg er et produkt af livet. Jeg er formet med livet, af livet og i livet. Alt, hvad jeg siger af historier, ord og oplevelser, er 100% testet af på mig, Johannes, som menneske. Der er intet, der er opdigtet overhovedet. Og nu starter showet. Mit show hedder, er du stadig ansat som en glad samfundsklovn? Kære vikinger, kære assyrer, kære araber, afrikanere, afghaner, somalianer og alle andre, som jeg med sikkerhed ikke når at nævne i dag. Alle jer levende sjæle i det danske land, som nation, jeg har erfaret mig den sandhed, at vi alle i det dejlige landskab, også kaldes for Danmark, er blevet forvandlet til samfundsklovne. Vi har de sidste godt og vel 2,5 år fået nyt klovnetøj på. Vi har de sidste 2,5 år fået malet vores ansigter som glade og smilende klovne. Vi har i 2,5 år været ansat som professionelle cirkusklovne og været på fuldtidsjob, uden at vi selv aner det mindste om det. Med andre ord har de fleste af os glemt sig selv. For det levende og sande dig, hende og jeg har været presset ind under den her klovnedragt og gemt godt under, hvad der ellers hører til for at være en professionel cirkusklovn. Se, det værste ved det hele er, vi har uden om vores bevidsthed været under oplæring som samfundsklovne, siden vi kom ud af mors mave. Vi har de sidste 2,5 år set hinanden som 2 forskellige grupper, hvor den ene klovnegruppe forsøger at være endnu mere professionel til sit arbejde, mens den anden forsøger at opsige sit fuldtidsjob som klovn. Vi har nærmest udkonkurreret hinanden, uden at forstå os selv. Vi, der bor i samme hus under samme tag, hvilket er Danmark, vi har set hinanden i øjnene, grinet af hinanden, udskammet hinanden og i nogle tilfælde hadet hinanden. Vi blev oplært
og opfordret på både direkte og indirekte måde af vores folkevalgte cirkusejere på Christiansborg. Vi har igen de sidste rigtig mange år været ansatte som klovne. Vi har fået serveret den ene klovne nyhed og tryllenummer efter det andet overalt. Det kan for eksempel have været igennem vores tv-boks, radio, avis og hvad der ellers hører til for at holde klovnene i gang i Cirkus Danmark. Der er nogle af Allans gæster her i dag, der muligvis vil stille sig undren over det, jeg lige har sagt. Det stiller sig nysgerrig over for, hvad disse nyheder, tryllenummer er for nogle. Så for jeres skyld har jeg taget mig lidt tid til at skrive nogle af højdepunkterne ned. Jeg har noteret et hurtigt udpluk af de mest populære cirkusnumre, som mange i Cirkus Danmark flittigt har deltaget i, uden at spørge ind til det mindste. Jeg nævner kun få punkter, som har været gældende inden for de sidste par år. 2,5 års psykisk terror. Coronanummeret opstod ved, at der engang for 2 år siden var et arabisk æsel og et kinesisk flagmus, der kom op og toppes. Hvor flagmuset spiste æslet, derfra skulle levende sjæle testes hver gang de skulle ind og spise en bøf, drikke en kaffe eller besøge et familiemedlem. Test var ikke god nok for at holde de farlige æsel-flagmus-virus helt væk. Vores cirkusejere beordrede nationen til at rende rundt med mundbind på fjeset, for at forhindre det farlige virus i at trænge ind til os og omvendt fra os ud til andre. Men samtidig fik vi lov at indånde vores eget skrald fra vores egen krop tilbage ind til vores næse, hals og godt ind i vores raske krop. Endnu en gang var TV-boksen tændt for klovnenationen. Og alle ventede spændt på, hvad vores folkevalgte cirkusejere på Christiansborg ville komme ud med i den her omgang. Isolation var et stort hit herhjemme, iblandt søde og rare samfundsklovne. Nu fik man rigtig lov til at glæde sig over, at opleve at være en rigtig kriminel i eget hjem, i eget hjemmelavet fængselscelle.
derovre. Tillykke til alle os, alle sammen. Tillykke til os alle sammen i Danmark, for vi som nation har fået et nyt og mere spændende navn tildelt. Ja, det gælder altså alle 5,9 millioner mennesker i samfundet. Antimyndighedsekstremister er, hvad I hedder fremover. Hvis I våger på at række hånden op og stille det mindste kritiske spørgsmål til vores folkevalgte cirkusejer. Jeg har i dag opsagt mit klovnejob. Jeg har med andre ord kigget mig selv i spejlet og luret mit klovnejob, mit klovnetøj, falske klovnesmil, klovnehat og besluttet at smide alt fra mig. Vaske det falske klovnesmil væk og se, hvad der oprigtigt er ind under det gamle, falske jeg. For nu ligger landet sådan, kigger man sig selv dybt i øjnene, mens man ser sig selv i spejlet, og stiller man det mindste kritiske spørgsmål til både vores folkevalgte cirkusejer, og for den sags skyld sig selv, jamen så hører man altså straks ind under din nye navn, antimyndighedsekstremist. Jeg vil slutte af med at sige det her. Disse folkevalgte cirkusejere, der huserer på Christiansborg, ønsker ikke at ophæve dig. De ønsker ikke, at du som individ skal finde dig selv. De ønsker ikke, at du skal få en klar forståelse af de, der i bund og grund hedder Cirkus Danmark. For dem er det ekstremt, at du som levende sjæl rent faktisk finder ud af, at du er fri, levende og ikke lænket fast i arme og ben, som jeg gjorde lige før. Som de ønsker dig tro, føle og mærke ved at holde dig godt ind under din klovnedragt. Jeg vil slutte af med at sige, alt her, som jeg har optrådt med og sagt i min tale, er ren kærlighed og menneskeværdier. Jeg vil på ingen måde få nogle som helst til at føle sig som klovne i samfundet, men vil gerne fortælle, at hvor der er vilje i livet, så er der også en vej frem til alt, ud af alt dårligt og mørkt i livet. Det vil sige, at du skal opdage dine kræfter, for de er i dig. Du skal ej smelte i mængden og gå tabt med strømmen, for dem, der smelter i mængden, tilpasser sig fint for nu, men det vil ej have de så tilpasset i fremtiden. Det, der forvandles til små skumfiduser i samfundet, kan ej finde hverken styrken eller mod til at modstå Satans smukkeste og stærkeste værker i den nære fremtid. Tak for det. Og jeg er ikke ekstremist. Jeg er bare født på ny. For når man finder sig selv, så er man ekstremist. Og alle, også dem der går udenom, I har altså de samme navn som os andre. I har bare ikke lutet det endnu. Tak for denne omgang. Min arm for en pause. Ja, det er også derfor, jeg har taget den der med. Ja, ja. Den er så genialt. Ja, det er.